Altså der, mit navn det er Magnus, i tilfælde af, at du har glemt, hvad jeg hed. Jeg har været væk i fucking over en måned nu. Men jeg tænkte lige, at jeg vil fortælle, hvorfor at det er, at jeg har været væk. Sandheden til, at jeg har været væk, det er fordi, at jeg bare lige hurtigt var over at tisse. Men nok omkring det. Hej, jeg hedder Magnus. Omkring den 30. januar, der får jeg en ny RAM på min MacBook. Det er egentlig sådan den eneste grund til, at jeg ikke har lavet nogen videoer. Det blev faktisk sygt billede, det der. Gå lige ind på min Instagram, og så bare lige sådan, du ved, bare lige like det billede der, og så skriv hashtag MacHawGang. Do it. Men ja, jeg tænkte bare lige hurtigt, at jeg gerne lige vil bevise for jer, at jeg faktisk stadigvæk er i live, selvom der er nogen, der tror, at jeg er død og sådan noget. Men vi ses i næste video, når den gang kommer ud næste år. Så godt nytår. Vi ses.